For at lige vise en anden af de ting, som har noget med det samme princip at gøre som i Lego, så har nu en af de lærere, jeg har arbejdet meget tæt sammen med, har også haft et samarbejde, vi har også haft et samarbejde med en af hans venner, som tilfældigvis underviser ude på DTU, hvor vi så har haft bachelorstuderende til at lave nogle programmer, som vi dog aldrig har brugt i PhD'en, men har brugt i forbindelse med, hvad skal vi sige, få afklaret og afdækket nogle ting. Og her er en meget, meget tidlig bane i et af spillene. Og man har nogle, hvad skal jeg kalde operationen, altså nogle klodser, der kan et eller andet, jo, nogle byggesten, maskindele, et eller andet. Og det hele handler om at reparere en robot i virkeligheden, og så er der nogle tal, og man skal nå ned til det der tal. Og i det her tilfælde har vi en subtraktor, eller hvad jeg skulle kalde det, og det vil sige, at vi kan få trukket to tal fra hinanden. Og det er klart, der står 6 dernede, jeg har 3 og 9, så skal jeg dybest set sige 9 minus 3, det vil sige, at jeg skal have 9 derover og 3 derover, men ledninger kan ikke krydse hinanden. Og derfor har man sådan en kommutator, ville være et passende ord, så jeg kan forbinde mit 3-tal ned der og mit 9-tal herover. Og så kan jeg nu trække mit 9-tal ned i den der, og så kan jeg trække mit 3-tal ned i den der, så kommer så 6 der. Og det 6-tal kan jeg så sende ned der, og den siger så til mig, at jeg har vundet. Jeg har altså set ikke, jeg har bare klaret en bane mere, og så er altså den her robot, jeg er i gang med at overgøre, og nu kommet frem til, at jeg er stadig i træningslevel.